Hej alle sammen, glædelig jul og velkommen tilbage til Matrix-serveren. Som I kan se, så jeg ved ikke om der er ved at gå ild i juletræet, eller hvad er den spyr røgringe der. Men det er i dag, den 26. december. Vi er tilbage på serveren efter at have holdt en dejlig jul. Jeg håber I har haft en god jul og fået nogle gode sager. Men jeg vil åbne mine gaver i dag, og juletræet blinker stadigvæk. Det er rigtig godt. Som I kunne se herovre ved mit træ, så har de fleste været hen deres gaver. Jeg ved faktisk ikke, hvem der er, der ikke har været her. Det er værsinger og The Missions, og kun værsinger åbenbart har ikke været herinde endnu. De andre har hentet deres gaver, så jeg håber, de kunne lide dem. Nu vil jeg se, om der er noget til mig. Bøger til hilsner, det er ikke til mig. Til TSP fra Saki. Lad os se, hvad har vi herovre. Til Hero fra Saki, til Alex fra Kubertes. Kul, tak, tror jeg. Og jern og redstone. Lad os se, hvad bogen siger. Ohøj, din nisse. Glædelig jul, Alex. Håber, du har haft god indtil nu. Hvis ikke, er det fordi julemanden har bedt dig arbejde over din nisse. Du ønsker en god jul, samt et godt nytår. Nisse hilsen fra Kubertes. Og det var pænt af ham. Og tak for jern og kul og redstone. Pokker så også. Det var ikke min, den der. Hvad var der i den? Nis. Der var noget... Der var nogle diamanter. Og pokker så også. Det var ikke meningen, jeg skulle gøre det. Og så var der et skilt. Jeg må hellere lige kigge. Hvad er der bare her? 2 sekunder. Sådan, så fik jeg fikset det. Der var noget kul og nogle sager, og jeg puttede det tilbage igen her. Det var den her, jeg skulle ødelægge. Så, man må ikke åbne hinandens gave, det var en fejl. Til DSP. Til DSP. Til Slice for Saki. Hvad har vi her? Til manden, der har alt. Det er simpelthen dragægget. Hold det op. Og nogle emeralds, og noget guld, lapis og glowstone. Jamen altså da. Tak skal du have, Saki. Dragægget, det må jeg nok sige. Okay. Lad os lige gå ind og hente den der. Kan vi gøre det? Sådan. Okay. Hvad var det her? Det var ikke til os, vel? Nej. Jeg ved ikke, om der er flere til Slice fra Nufi. Og hvad med den her? Det var til SP. Så lad os se, hvad Nufi har fundet på. Hold da op. Tak for farmen. Åh, det er for guldfarmen. Åh, hvor sødt er ham. Okay. Og diamanter, hold da op. Og hvad siger Nufi her? Hej Slice, du er muligvis det bedste, der er sket for serveren. Uddaget har vi stadig boet i et dødt hus, uden vand og varme. Du gør et godt stykke arbejde på fælles projekter, og de værdsætter det alle. Glædelig jul, gamle. Åh, Nufi. Og han sød. Men det var vist det, tror jeg. Her har jeg min julekør, som jeg prøver at breed, men de bliver ved med at stikke af, synes jeg. Fordi der er altid kun 2 derinde, selvom jeg breeder dem. Og vi har vores Bilka juletræ, og var det godt det hele. Ja, jeg tror vist det var det. Jeg vil bare lige vise jer, hvad jeg havde fået. Og jeg kan lige vise jer den her, hvis ikke I har set den. Det kan godt være lidt svært at se, men lige der, jeg ved ikke, om I kan se lige her, der er noget rødt, og der er sådan nogle partikler rundt om. Det er simpelthen en usynlig edderkop, som Nufi har fanget og puttet herind. Og det er ret nuttet, synes jeg. Så jeg vil slutte videoen igen her. Det var endnu en kort en, men vi skulle bare lige åbne gaver. Og det var dejligt. Vi har fået nogle gode ting. Alle mulige rare ting her. Dragægget. Det er for vildt. Men tusind tak, fordi I kiggede med. Vi vender snart tilbage til vores normale videoprogram og uploader lidt af hvert. Så jeg håber, I kunne lide den. Vi ses. God jul og godt nytår. Hej. Alex. Skam dig. Du glemte en gave. Det var ikke godt. Men jeg kom i tanke om det, jeg skyndte mig tilbage. Og det er simpelthen til mig fra DSP'erne. Hvad de har fundet på? Til Alex. Et navneskilt. Og Ikeas senge. Skilt til Pranks. Kongen af Pigmen. Og det er på guldfarmen. Serverkongen, hold da op. Og jul.
Okay, lad os se, hvad DSP'en skriver om jul. Hej Alex, hvad giver man en mand, der har alt? Glædelig jul. Ja. Okay. Så, kongene pigmen og skilt til pranks. Hold da op, jeg bliver nødt til at gemme alt det her. Det kan være, at vi lige kan stille den der, og så sætte nogle af tingene derind. Jamen altså dog. Mange tak skal I have, drenge. Sådan. Og så kan jeg fjerne den der. Sådan. Yes. Det var vist det, tror jeg. Ja. Okay. Det var lige før, vi glemte. Uha, det må jeg meget undskylde, drenge. Men så vil jeg altså smutte nu, fordi nu tror jeg ikke, der er flere. Jeg kan i hvert fald ikke finde flere. Så vi ses. Hej.